Den forsvundne græskarterte. Det var en dejlig solskinsdag i Lego City. Ole og Dumle og Findus sejlede ind i havnen. Hvad skal vi lave? Hvad? Lad os lave græskarterte. Okay. Så Ole gik ind i huset og lavede græskarterte. Hvor skal vi spise den? Vi skal spise den ude på båden. Ude på havet. Juhu! Jubi! Og bliver det skægt. Sådan. Græskarterten er færdig. Det bliver sjovt at spise den. Nå, hvor skal vi have den? Wow! Hjælp! Bare rolig. Nå, hvor skal jeg stille græskarterten? Aha! Nu ved jeg det. Jeg stiller den lige her, hvor man nemt vil kunne finde den. Farvel dejlige græskarterte. Og så sejlede Ole, Dumle og Findus igen ud på havet. Nej, græskarterten faldt i vandet. Ole skulle hen for at se, hvor græskarterten blev af. Nej, den er væk! Dumle, den er væk. Vi må sejle efter den i en fart. Ole, Dumle og Findus sejlede i en fart afsted for at finde græskarterten, men den var allerede langt væk. Græskarterten flød nemlig inde ved kysten. Kaj, som havde tændt et lille bål, gik hen til sit hus for at hente nogle pølser. I mellemtiden skyllede græskarterten op på land. Men der gik ildebrand, fordi at Kaj var gået fra sin grill. I det samme kom købmanden forbi. Pludselig så han ildebranden. Han ringede ud til brandstationen. Hallo? Det brænder, det brænder! Hvad er der? Hjælp, det brænder! Lidt efter kørte brandbilen. Den holdt ikke særlig lang tid. Brandmanden løb afsted for at slukke ilden, da brandbilen var standset. Han sprøjtede med vandet for at slukke ilden. Men nej, vandet ramte græskarterten, så den faldt i vandet. Netop sejlede båden med Ole, Dumle og Findus ind til kysten. Pludselig så Ole hans græskarterte i vandet. Pludselig faldt Ole i vandet. Plask! Han blev drivvåd over det hele, og græskarterten begyndte at flyde væk. Det var Ole ikke så glad for. Hjælp! Dumle lænede sig ned for at redde Ole. Men nej, Dumle faldt også i. Pludselig sprang en kæmpe blåhaj op af vandet. Den forsvandt med et plask. Dumle kom op fra vandet. Græskarterten blev skyllet i land. Ole, Dumle og Findus gik ned til stranden. Nu skulle de spise græskarterte. De satte sig omkring, men ved politistationen gik fængslet op, og røveren gik ud. Røveren gik ned mod stranden. Han var meget sulten. Han hoppede og snuppede græskarterten, så løb han væk med den.
Men tyven kom ikke langt. Så snublede han over en sten og faldt ned i søen. Så kom politibetjenten lige pludselig og fangede røveren. Du kommer til mig, og der hjælp! Farvel! Nu låser jeg dig inde igen. I det samme kom Ole ned til søen. Han havde tænkt at tage sin græskartærte, som han havde set røveren stjæle. Hvor er det dejligt. Min græskartærte er reddet. Og så spiste de græskartærte hele dagen.